fortælle lidt om dig selv? Ja, jeg hedder Jakob Skov Meling. Jeg er administrerende direktør for Hewlett Packard i Danmark. Og der har jeg været i halvandet år. Jeg er 44 og har været 17 år i IT-branchen. Jeg har været hos Microsoft før og arbejdet i Danmark og i Paris og i Tyskland og i Australien og lavet Jamen, synes du, at Microsoft udnytter det monopol, de stort set har på operativsystemet? Nej, jeg synes, at de bruger det fornuftigt til at lave en række produkter, som rent faktisk har været banebrydende for den IT-verden, vi har i dag. Så jeg synes, det er forkert at sige, at de udnytter monopolet. De har været dygtige til at lave nogle meget, meget dygtige systemer, som jo er overalt på vores computer i dag. Og på toppen af det er der så lagt nogle applikationer, gennem samarbejde med partnere, der gør, at tingene faktisk er fornuftigt. Hvilke konsekvenser kunne det have, hvis de ikke udnyttede deres monopol i forhold til kvalitet af deres produkter? Hvis du sammenligner med et andet styresystem, vi har i dag, der hedder Android, der kommer fra Google. En af de problemer, der er hos Android sammenlignet med Microsoft, det er, at det er en mindre styret verden. Det er jo ikke sådan, at det kun er Microsoft, der laver ting på deres operativsystem. Den er en masse partnere, der gør. Hvis du kigger på for eksempel sikkerhedsaspektet, så er tingene langt mere gennemarbejdet, langt mere sikre på en Microsoft-platform, end den er på en Android-platform. Og det er jo fordi, at de har det bare, hvor de har. Så der har været en bedre styring for Microsoft i forhold til at udvikle applikationer på toppen af operativsystemet. Hvordan tror du, verden ville se ud, hvis der har været restriktioner på Microsofts udfoldelse gennem tiden? Men det er et svært spørgsmål. Det er det. Ja, men jeg tror, at jeg tror, vi måske ikke kun se på det. Det er ikke kun dårligt, at Microsoft er udviklet som de har netop, fordi de systemer, vi har, er mere sikre, end de ellers ville være. Og en af de udfordringer, der er med andre operativsystemer, er, at sikkerheden simpelthen er mere udfordret. Så jeg tror, hvis der har været større restriktioner på, så tror jeg for det første, at der fra Microsoft side har jo været færre penge til at udvikle de ting, de er kommet med. Men jeg kan også godt forestille mig, at på den ene side måske en større mangfoldighed omkring eller løsninger, men på den anden side også et sikkerhedsaspekt, der også være. Hvor meget satser HP på tablet og mobilmarkedet? Vi satser rigtig meget på tabletmarkedet. I virkeligheden, at HP og andre har opfundet tabletten lang tid før, at iPad'en kom til. Men Apple har været rigtig gode til at gøre det til et produkt, som folk kan købe. Og de har i virkeligheden, hvis du ser på det totale marked for computer indeholdet tablet, så går tablets den vej, og andre computer slags går en anden vej. Så vi er kommet med en tablet. Det, der adskiller os fra Apple blandt andet, det er, at vi operativmæssigt, der arbejder vi med Microsoft, og Apple har deres eget operativsystem, der hedder iOS. Og grunden til, at vi tror på, at vi har en chance med vores produkt, det er, at det er baseret på Microsoft-platformen. Og hvis vi kigger på danske eller virksomheder i hele verden, alle deres løsninger i dag er baseret på Microsofts platform. Og vi tilbyder rent faktisk at produkter, der understøtter det. Og så er der hele sikkerhedsaspektet igen. Det er utroligt sikkert arbejde med Microsoft. Så der tror jeg på, at vi har en chance. Så vi er meget fokuseret på tabletmarkedet for det. Vi har... Vil det så være produkter som f.eks. HP NVX2, så vil have en slags fusion af bærere og tablets, der kommer til at dominere, eller vil det være, tror du, det vil skifte helt over til tablets? Det er et rigtig godt spørgsmål. HP har et NVX2, som er det, vi kalder et consumerprodukt, det vi sælger til slutbrugere. Og så har vi vores tablet til virksomheder. Det man kan sige, der er helt sikkert, det er, at retningen går mere med retning af, at selve computerkraften kommer til at ligge i skærmen. Super spændende. Så på indvigen også, der ligger computerkraften ude i skærmen. Det der er fordelen ved et tastatur, det er, for det første er det rart at have tastatur arbejde på. Og dernæst er det batterimæssigt, der har vi jo 16-20 timers levetid, fordi vi har batteri både i tastaturet og det her. Så vi og vores konkurrenter kommer med det produkt, så det er klart noget, vi ser vil komme mere og mere, at du har de ting. Og så kan man tage skærmen med, som som tablet i stedet for. Det er et super fedt produkt. Vi har kigget på en årlig rapport fra både Microsoft og Apple. Ja. Microsoft de har et overskud på 93 milliarder, hvorimod Apple har et overskud på 238 milliarder. Hvad skal der til for, at Microsoft kommer tilbage på toppen igen?
førende i mange år. Man kan sige, at Apple det er jo blevet en stor faktor i IT-verdenen. Ja. Det, der er rigtig spændende ved IT-branchen, det er, at det går stærkt. Så der stiller spørgsmål. Hvornår tror du, at Facebook blev oprettet? Hvornår startede Facebook? 2003. Hvornår startede Google? 98. Meget dygtigt. Hvornår tror du, Apple økede på kurs? 97. Det var så tæt på lukken. Og Microsoft gik faktisk med at med til. Jeg er med for at sige, at Apple har den position i dag, er ikke udtryk for nødvendigvis. Fordi der er en stor forskel, at de kan være de store fremover. Så jeg tror, det Microsoft skal gøre, de skal holde fast i deres innovation. De har stadig sindssygt mange penge i ting. Holde fast i det, de er gode til. Microsoft er virkelig altid været mest bekymret for, ikke dem, de konkurrerer med, men de virksomheder, som er i garagen i dag. Bill Gates har altid sagt, at han frygter ikke konkurrenter. Han frygter med respekt for konkurrenter. Men det, man frygter mest, det er de virksomheder, som man ikke ser på landet på. Og det var for eksempel Google og Facebook, som så kommer til at se. Så jeg vil sige, der er ikke noget. Microsoft skal blive ved med at gøre det, de er gode til. Og hvis du har konkrete ting, som de skal lykkes med nu, det er jo deres Windows 8 lancering, hvor de er på mobilen ude og konkurrere med Android og iOS. Så det er meget, meget kritisk på, at de vinder det, men de er jo ikke i fare for lukke eller noget af det. Så de er jo en stor, stærk virksomhed. Så de er meget, meget kompliceret. Jeg er sikker på, at det Men så siger vi tak. Ja, vi siger tak. Tak for det.